Yes, endelig er den her. Du kan nu oprette aktiesparekonto ved Nordnet. Nordnet de lancerede den 23. november muligheden for, at man kan oprette en aktiesparekonto ved Nordnet. Og det er der faktisk mere end 10.000 danskere, der har gjort den første uge. Hvis du er en af dem, der for nylig har oprettet en aktiesparekonto, eller måske sidder derhjemme og overvejer, om det er noget for dig, og dermed godt kunne tænke dig svar på f.eks. hvad er en aktiesparekonto i det hele taget? Giver det mening for dig at oprette en aktiesparekonto? Eller skulle du måske i stedet for bruge en månedsopsparing eksempel? Hvad kan man investere i på en aktiesparekonto? Og nogle konkrete eksempler på, hvad man med fordel kan investere i. Samt få svar på dine generelle spørgsmål om en aktiesparekonto. Og se præcis, hvordan man opretter en ved Nordnet. Jamen så se med i dag, hvor jeg gennemgår Nordnets aktiesparekonto 2021. Den her video den er sponsoreret af Nordnet og lavet som del af et længerevarende samarbejde, som jeg nu har fået stablet på benet med årets børsmægler i Danmark. Det er nemlig sådan, at Nordnet har igen vundet årets børsmægler. Og som du måske har set i mine tidligere videoer, så er det der, jeg selv primært handler aktier. Men lad os komme i gang og se på aktiesparekontoen. En aktiesparekonto er en ny opsparingsform til opsparing i aktier, ligesom der ligger i navnet. Den har den store fordel, at du kun betaler 17% i skat, i stedet for de normalvis 27% eller 42% ved aktieindkomst, eller 37-42% ved kapitalindkomst. Med den lave skattesats følger der desværre også et indskudsloft. Det betyder, at du i år ikke kan indskyde, altså indsætte, mere end 103.200 kr. På din aktiesparekonto. Det beløb stiger så til 103.500 kr. Til næste år. Det betyder helt konkret, at hvis du har indskudt 80.000 i år, og de er vokset til 105.000 den 31.12., så kan du altså ikke indskyde mere til næste år. Modsat, hvis du har indskudt op til grænsen, og de er faldet til f.eks. 80.000 per 31.12., så kan du altså indskyde op til den nye grænse på 103.500 kr. Det er altid værdien per 31.12., der afgør, om du kan indskyde noget til næste år, og du kan også altid indskyde det ekstra, som du betaler i skat. En aktiesparekonto er som sagt til investering i aktier, det vil sige, at du kan investere i børsnoterede aktier og i aktieindkomstbaserede investeringsforeninger. Det vil sige sådan noget som obligationer og ETF'er, der ikke er på skats positivliste, kan du desværre ikke investere i på en aktiesparekonto. En sidste fordel, der også er ved aktiesparekontoen, er, at det afkast, du kan få, ikke bliver fratrukket eventuelle sociale ydelser, så det vil sige sådan noget som SU, førtidspension, folkepension og efterløn, er altså ikke påvirket af det, du måtte tjene på din aktiesparekonto. Det er kun muligt at have én aktiesparekonto per person, så det vil sige, at hvis du allerede har en nu, så kan du altså ikke oprette en til ved Nordnet. Jeg kommer også ind på nogle flere spørgsmål her senere i videoen, men en anden ting, der også er vigtigt at vide, det er, at en aktiesparekonto ikke er det samme som en månedsopsparing. Og derover så kan du altså heller ikke faktisk tilknytte en månedsopsparing til en aktiesparekonto. Men giver det egentlig mening at starte en aktiesparekonto? Jo. Det har jeg prøvet at regne en lille smule, men inden jeg lige går til udregningerne, så vil jeg også lige nævne i hvert fald to scenarier, hvor du seriøst bør overveje, om det er en aktiesparekonto, du skal starte med. Der er ikke noget af det her, der er rådgivning selvfølgelig, så det er altid på eget ansvar. Men i hvert fald, hvis du har et fradragsberettiget tab på aktier, det vil sige, hvis du har været i gang med at investere i flere år og har et tab, så vil du få fradrag i fremtidige gevinster på dit aktiedepot. Her er det vigtigt at nævne, at aktiesparekontoen er et lukket miljø, så det vil sige, at det du måtte have i afkast og eventuelt fradrag, hvis du har tab, jamen det er altså kun i forhold til aktieskattereglens rammer og regler, at det er gældende. Så hvis du har et fradragsberettet tab på andre depoter, jamen så bør du udnytte det først, da du dermed har en stor skattefri gevinst op til 0 fra det tab, du eventuelt måtte have fra før i tiden. Så der kan altså give god mening at udnytte det at betale 0% i skat, frem for at betale 17% i skat på aktiesparekontoen, fordi at 0% er selvfølgelig altid bedre end ja, alt andet, der er større end 0%. Det andet scenarie, det er, hvis du allerede har oprettet en aktiesparekonto, hvor du er over indskudsgrænsen, så skal du være opmærksom på, at du først og fremmest ikke bare kan oprette en til aktiesparekonto, du kan jo kun have en per person, og det er også derfor, at jeg ikke personligt kommer til at flytte min egen aktiesparekonto til Nordnet. Jeg har selv en aktiesparekonto PT med omkring 250.000 kr. På, så hvis jeg skulle flytte den til Nordnet, så ville jeg jo skulle sælge alle mine aktier, derefter lukke min konto og flytte det over til Nordnet. Så hvis du allerede har en aktiesparekonto, der er over indskudsgrænsen, så skal du i hvert fald være opmærksom på, at det jo koster noget i form af omkostninger osv. at flytte den, og at du altid kun kan starte forfra, så at sige,
hvor du kan indskyde op til indskudsgrænsen. Så hvis du også allerede har en aktiesparekonto i forvejen, hvor du har afkast over indskudsloftet, skal du også være opmærksom på, om det egentlig er noget for dig. Men hvis du så tænker, at jamen, det kunne godt være, at det var noget for mig at kigge videre på en aktiesparekonto, men måske overvejer, er det en månedsopsparing, eller hvad giver bedst mening, jamen så lad os prøve at se på lidt eksempler. Hvis vi starter inde på Nordnet, har de lavet en blog, der hedder, hvad kan aktiesparekontoen give dig mere end et normalt depot? Der er det jo tydeligt, at i hvert fald når man betaler 17% i skat, så kan man selvfølgelig få et større afkast, end hvis du betaler 27 eller 42%. Men det er også sådan, at man skal også være opmærksom på, om man bliver realisationsbeskattet eller lagerbeskattet. Man skal være opmærksom på, om man får udbytte. Man skal være opmærksom på kurtage, OP og en masse forskellige variable. Derfor der har jeg lavet nogle forskellige regneark. Og jeg skal også huske at sige, at det her er jo på ingen måde skattevejledning eller rådgivning. Det her det er alene nogle regneark, som jeg på nuværende tidspunkt har lavet for mit eget personlige skyld. Og jeg kommer nok på sigt til at udgive dem her i mit investeringskursus, så folk selv kan prøve at lege med dem også. Men som I kan se her, så har man på den ene side en aktiesparekonto med akkumulerende ETF'er, giver nogle eksempler senere i videoen, eller en månedsopsparing med danske distribuerende fonde. Og hvis vi har til udgangspunkt i, at man laver en engangsinvestering, hvor man får et årligt afkast på 8%, lavere OP på ETF'en, højere kurtage på aktiesparekontoen selvfølgelig, da der er gratis kurtage på månedsopsparing, lidt vekselgebyr og noget skat, så i det her tilfælde, der regner vi med, at man betaler skatten fra sin aktier. Jamen det vi egentlig kan se her, det er, at aktiesparekontoen over 30 år faktisk vil være en fordel. På trods af, at den er lagerbeskattet, så er det altså en fordel, fordi den har en lavere skat, men er ud med plus 113.000 eller en merafkast på 17% i det her tilfælde. Der er mange, der snakker om det her med, at realisationsbeskatning er en fordel, fordi man kan udskyde skatten, og det er den også, men man skal altså udskyde den rigtig lang tid, før det bliver en fordel. Det afhænger igen af mange forskellige variable, lige hvilket årstal det bliver, og hvor mange penge man har at investere for. Men det vigtigste for mig at sige i den her sammenhæng, det er også, at vi kan jo godt lave nogle teoretiske beregninger på, hvordan fremtiden kommer til at se ud. Men det, der er vigtigt for mig at sige nu her, det er også, at jeg vil i hvert fald ikke personligt lægge nogle strategier i dag, som først har en fordel om 50 år. Fordi aktiesparekontoen, skatteregler osv., de vil ændre sig. Der kan være, at der bliver hævet indskudsloftet, det kan være, at der kommer nye investeringsprodukter, det kan være, at der kommer nye skattesatser. Så når noget, en fordel måske ligger så langt ud i fremtiden, så vil jeg i hvert fald ikke selv gå ind og tilpasse min strategi efter det. Og det jeg kan se i min næste regneeksempel, hvis man tager 40 år, jamen så er det stadigvæk en fordel med aktiesparekontoen, men som man kan se herude, så begynder fordelen faktisk også at aftage lidt i det her eksempel. Og hvis man går længere frem til 50 år og helt frem til 70 år, så kan vi faktisk se, at det er på sit maks her omkring 36 år, fordelen omkring de 30 år ved aktiesparekontoen, men så falder den altså løbende, fordi man opbygger den her realisationsbeskatningseffekt ved at udskyde skatten. Og igen, det her er jo bare et enkelt scenarie, der er forbehold for fejl i de her ark, men det er altså det, som jeg har fundet frem til. Det er også typisk det, man ser, hvis man kigger på andre hjemmesider og andre udregninger. Igen, der er altid nogle forskellige antagelser i de her udregninger, og der er det altså altid aktiesparekontoen mere eller mindre, der kommer ud på toppen. Det scenarie, hvor man skal være opmærksom på, om aktiesparekontoen egentlig kan give mening for en, det er, hvis man har et lavt, alt er relativt selvfølgelig, men hvis du har et relativt lavt 500 kroner, 1000 kroner, at investere for måneden versus 100.000 på en gang, jamen så skal du især være opmærksom på kurtagen. Her har jeg igen prøvet at lave et lille regnestykke, hvor jeg her regner med, at al skatten, det betaler man for frimidler. Det vil sige, at jeg ser i princippet bort fra skatten her inde på investeringsdepoterne. Og der kan vi se, at aktiesparekontoen faktisk ikke er en fordel i de første år, fordi man her med 500 kroner om måneden, så ryger der en forholdsvis del til både noget kurtage og vekselomkostninger, men faktisk så bliver det en fordel på sigt over de her 30 år. Men det er altså igen et regnestykke, hvor man slet ikke tager højde for, at man skal betale skatten fra sine investeringer her, og med 10 kroner i kurtage på alle investeringer. Hvis man nu efter Sankt Hans, hvor Nordnet ikke har 10 kroner i kurtage, jamen så vil aktiesparekontoen faktisk være en stor ulempe, fordi man ville betale 85 kroner ud af 500 kroner, hvilket bliver rigtig, rigtig meget. Hvis vi går ind og laver et regnestykke, hvor man tager lidt mere højde for skatten også undervejs, så kan vi igen se, at lige starten af aktiesparekontoen ikke en fordel, men den bliver faktisk en fordel på sigt, også over 30 år, selvom du skal betale skat undervejs. Her der har jeg så ikke taget højde for, at du faktisk kan genindskyde din skat på din aktiesparekonto, hvilket gør det til endnu en fordel. Det, som jeg har fundet frem til alle mine regnestykker mere eller mindre, og det, som jeg har fundet frem til alle mine research, det er, at din aktiesparekonto kan betale sig i langt de fleste tilfælde. Du skal bare være opmærksom på det her med, hvis du har tab på nogle aktier i forvejen, du har et fradrag liggende,
eller du allerede har fyldt en aktiesparekonto op selvfølgelig. Eller hvis du har et lavt månedligt beløb, så skal du selvfølgelig ikke betale alt uforholdsmæssigt for meget i kurtage, f.eks. 85 kr. Hver måned. Men ellers, i langt de fleste tilfælde, der er en aktiesparekonto altså en fordel at udnytte, og jeg har også personligt fyldt min op til grænsen. Men hvis du er kommet frem til, at du gerne vil oprette en aktiesparekonto, eller måske allerede investere på en, hvad skal man så investere i? Her vil jeg gennemgå et lille eksempel på nogle forskellige fonde, man kan vælge herinde fra et af mit ugenlige webinar i mit investeringskursus. Det første, jeg kan sige, det er, at hvis du i forvejen investerer i de her ETF'er, Exchange Traded Funds, de udenlandske fonde, jamen så er det en klar win bare at putte over på en aktiesparekonto, fordi de bliver altid lagerbeskattet, og det gør de også på en aktiesparekonto, så beskatningen er den samme, så at sige, på et aktiedepot og aktiesparekonto, bortset fra, at du altså betaler lavere garanteret skat på aktiesparekontoen. Så det er et rent win at tage ETF'erne på aktiesparekontoen, hvis du gør det i forvejen. Dog skal du selvfølgelig være opmærksom på det her med quotation. Der er jo selvfølgelig noget på aktiesparekontoen, hvorimod hvis du gør det på en månedsbank, så kan der være 0 kroner i quotation. Men som udgangspunkt, og for de fleste tilfælde, især hvis det er for et højere beløb, så er det 100% win at tage de her ETF'er på en aktiesparekonto. Og det er det selvfølgelig også sammenlignet med de danske fonde, fordi beskatningen netop er ens for både en ETF og en dansk fond. Da beskatningen er ens for alt på aktiesparekontoen, så kan du lige så godt vælge en ETF, der har lavere omkostninger. Du skal da også være opmærksom på lidt i forhold til noget udbytte og vekselgebyr og sådan noget, men mere om det om lidt. Hvad for nogle ETF'er kunne det så være? Jamen, hvis jeg scroller ned her, så har jeg nogle eksempler. Og den første og et meget populært valg, det vil være at tage sådan noget som en fra iShares MSCI, som følger det her ACWI-index, som jo er aktier fra hele verden af. Så der får du altså en naturlig risikospredning. Du får aktier fra hele verden, fra alle brancher, fra mere eller mindre alle geografier. Og det er jo det, som der gennemsnitligt historisk har givet den største risikospredning og et gennemsnitligt afkast. Så det er et meget populært valg, hvis man gerne investerer globalt. Den har kun en OP på 0,20, så altså ca. 0,3 procentpoint lavere end danske alternativer. Jeg har desuden valgt den akkumulerende her, og det er fordi, hvis du får udbytte, jamen så fordi du ikke kan tilknytte en valutakonto til din aktiesparekonto, så hvis du får udbytte, skal du så betale vækstomkostninger af det. Plus, hvad skal du gøre med udbyttet? Jamen hvis du har tænkt dig at geninvestere det, akkumulere så meget som muligt, så skal du også betale omkostninger ved at geninvestere udbyttet. Så derfor vil jeg hellere vælge en akkumulerende fond. Det gør jeg også på min egen aktiesparekonto, da jeg så slipper med besværet og omkostningerne ved at skulle geninvestere udbyttet. Det sker nemlig automatisk i den akkumulerende udgave. Nogle andre eksempler, hvis man ønsker noget mere specialiseret, så kunne det være en, der følger S&P 500. Det er et meget kendt indeks, der også tit er det, der bliver refereret til i generelle termer, da det fylder det meste i vores globale økonomi. Som vi kan se heroppe, jamen, så fylder USA 60% af verdensøkonomien, så det er altså en rigtig stor del af det globale marked, men altså ekskluderer også Europa og nye markeder, hvis man kun tager USA her. Den har dog en rigtig lav OP på kun 0,07%, så det er faktisk den, jeg personligt har investeret i på min aktiesparekonto, og så har jeg så primært en hovedvægt af globale fonde på mine andre depoter, simpelthen for at spare noget omkostninger her. Her har jeg godt nok på det her screenshot sat den distribuerende ind. Det kan du måske sige, det er lidt en fejl. Der findes faktisk også en akkumulerende. Den er noget dyrere i prisen, faktisk omkring 10 gange så meget. Men igen, hvis du har pengene til det, så vil jeg selv tage den akkumulerende udgave. Så det var i hvert fald to forskellige eksempler på ETF'er. Man kan også finde mange andre ETF'er fra iShares, der er mere specialiserede. Måske inden for informationsteknologi eller automatisation og robotter osv. Der findes rigtig mange forskellige ETF'er. Clean Energy. Du skal være opmærksom på, som sagt, du kan ikke oprette en valutakonto, så du skal betale vekselgebyr ved køb af de her udenlandske fonde. Vær opmærksom på udbyttet. Vælg gerne den akkumulerende. Hvis du har tænkt dig at akkumulere din formue over lang tid og ikke skal bruge udbyttet, så sparer du omkostninger på og får et højere afkast. Og så ja, vær opmærksom på OP'en som altid. Jo billigere fonde, jo mere afkast gennemsnitligt, alt andet lige, vil der selvfølgelig være tilbage til dig som investor. Lad os se nærmere på nogle af de ofte stillede spørgsmål omkring aktiesparekontoen. Noget jeg tit får spørgsmål om, det er, om man kan flytte sin nuværende aktiesparekonto over til Nordnet, hvis man allerede har en. Og nej, det er desværre ikke teknisk muligt i øjeblikket. Så hvis du gerne vil have din aktiesparekonto ved Nordnet i stedet for, eventuelt fordi du gerne vil have dine ting samlet, eller de har nogle andre muligheder, jamen så vil du faktisk kunne gå ud og sælge alle dine værdipapirer på din nuværende aktiesparekonto. Luk den, flyt dine kontanter til Nordnet på et aktiedepot, og så flyt den på din aktiesparekonto. Så det er altså sådan, processen er. Det koster selvfølgelig nogle omkostninger at gøre, og derover skal du også være opmærksom på, at du altid så kun kan indskud op til indskudsgrænsen. Som jeg nævnte tidligere, så er det også derfor, at jeg ikke selv kommer til at rykke min, fordi så bliver man jo begrænset i det her med, at du kun kan indskud op til indskudsgrænsen igen.
Hvis du sidder med andre spørgsmål omkring aktiesparekontoen, du ikke har fået svar på efter at have set den her video, jamen så start med at se videoen, der kommer her i hjørnet, hvor jeg svarer på sådan cirka 34 spørgsmål omkring aktiesparekontoen, og ellers så sørg for altid at skrive din feedback og spørgsmål herunder i kommentarfeltet af den her video. Og lad os så ellers prøve at se, hvordan man opretter en aktiesparekonto hos Nordnet. Sådan opretter du en aktiesparekonto ved Nordnet. Det er faktisk rigtig let at oprette en aktiesparekonto ved Nordnet, især hvis du allerede har et depot derinde. Selvfølgelig skal du have en bruger ved Nordnet, for at du kan oprette en aktiesparekonto, men givet du har det, så er det egentlig bare, at du logger ind på Nordnet. Her kan du vælge ny konto, og så har du øverst åben aktiesparekonto. Det er sådan, at mindreårige, det vil sige personer under 18 år, i øjeblikket ikke kan åbne en aktiesparekonto ved Nordnet. Måske det bliver muligt i fremtiden, men ellers så hvis du er mindreårig eller forældre til dine børn, så kan man altså oprette det i flere forskellige banker, så undersøg eventuelt det. Ellers så er det bare at trykke på åben aktiesparekonto. Her skal du selvfølgelig tjekke, at dine oplysninger er korrekt. Du kan også navngive din konto. Du skal identificere, om du allerede har en aktiesparekonto ved en anden udbyder, fordi hvis du har det, så kan du altså ikke åbne en til ved Nordnet. Så skal du først sælge alle dine aktier, lukke den og så oprette en ved Nordnet. Og så skal du også være dansk statsborger og bo i Danmark, eller være skattepligtig i Danmark og bo i Danmark, for at kunne have en aktiesparekonto. Så bekræfter du altså bare vilkårene, og herefter kan du altså åbne dit depot. Jeg kan selvfølgelig ikke åbne min lige nu, fordi jeg allerede har en anden aktiesparekonto. Hvis du bruger Nordnets app, som jeg kan anbefale, så kan du, hvis du ikke har den, først finde den i App Store. Herefter kan du logge ind, og så finder du altså under din konti knappen åben aktiesparekonto. Her udfylder du bare den samme information, som jeg lige har vist her, og så er du altså klar til at investere. Jeg håber, at den her video har kunne gøre dig klogere på Nordnets aktiesparekonto og aktiesparekontoen generelt. Husk at skrive dine spørgsmål og feedback her under videoen i kommentarfeltet, og hvis du kunne lide videoen, så giv den meget gerne et like. Det sætter jeg stor pris på. Kunne du godt tænke dig at vide mere omkring aktier og investeringer, jamen så subscribe her til kanalen for at følge med i fremtidige videoer om pengetips, aktieinvesteringer, økonomisk frihed og meget mere. På gensyn, snart igen.